Bare min kop kaffe. Hej, det er Jens fra Dansk Detail. Vi prøver noget nyt. Vi prøver at lave lidt video, hvor vi giver sådan nogle praktiske informationer om nogle af de sager, vi arbejder med. Og en af de ting, som vi selvfølgelig beskæftiger os meget med, det er udviklingen både fysisk handel, men også internethandel. Og for at give lidt facts, som vi også har skrevet ud, sådan at det er lidt nemmere at føre en snak om det hjemme i butikken. Faktisk i dag er det sådan, at ca. 90% af alle dankorttransaktioner finder sted i en fysisk butik, mens det er 10%, der finder sted på internettet. Så den fysiske butik fører selvfølgelig stadigvæk. Det, der imidlertid er rigtig interessant, det er selvfølgelig de vækstrater, som internethandlen kan præsentere og præstere. Det er ikke de samme vækstrater, vi ser i de fysiske butikker. Så hvis vi kigger tilbage sådan historisk set og siger, at for 10 år siden, der var det den gode gamle postordrehandel, det udgjorde sådan cirka en 5-6% af det samlede fjernsalg, ja, så er den rate jo næsten mere end fordoblet i dag. Tager vi så de 10% som er internettransaktioner og kigger lidt dybere ned i dem, så kan vi faktisk konstatere, at cirka 20-22% af dem er tøj, sko, beklædning, smykker osv. Det er klart den største kategori, når vi snakker internethandel, og det er også den, der udvikler sig aller hurtigst. Det, der er imidlertid den store udfordring med det her, det er, at en væsentlig del af den omsætning faktisk kommer fra udenlandske netbutikker. Og der var en gæt, der er masser af skud på, hvor meget af det her, men faktum er, vi ved det faktisk ikke. Men det er ganske store beløb, og man forventer faktisk, at næste år overgår grænsehandlen via internetbutikker, den fysiske grænsehandel, altså den grænsehandel, hvor folk kører ned og køber bajer og chokolade ved grænsen. Og det vil så være første gang. Så det er en udfordring med de udenlandske netbutikker. Men det, der er interessant ved netbutikkerne, og de 10% af dankorttransaktionerne, det er selvfølgelig vækstraterne, men det er stadigvæk 90% af alle transaktioner, der finder sted i de fysiske butikker. Håber, I kan bruge det her. Nu prøver vi, og så må vi se, om I synes, det er interessant. Indtil da, ha' det godt. Hej.